Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Fortnite. Ja, det bliver mega fedt. Det er i hvert fald det, jeg tror. Jeg skal lige se, hvad der... undskyld mig, men er det her en rigtig OG skin eller sådan noget? Altså, jeg er sådan lidt... den har jeg. Altså, kan der ikke snart komme nogle andre end dem her, men jeg gad godt at have... Jeg gad faktisk rigtig godt at have... jeg gad faktisk rigtig... Øjeblik, der var lige noget på min skærm. Nå. Men jeg gad rigtig godt at have Bugha. Ja. Og fordi jeg rigtig godt kan lide den her style til ham. Og Bugha, han er bare Bugha. Nå. Skal jeg faktisk også den her, den kan jeg faktisk godt lide. Nå, skal vi komme i gang med at spille? Så tænker jeg da. Ja. Jeg ved aner ikke, hvad vi skal spille. Øjeblik, jeg har 20 balser. Det er næsten det her. Hvad for en synes jeg skal købe? Den her? Nej. Ikke den i hvert fald. Skal vi ikke bare købe den her? Godt. Okay, min ven har sagt, der vil komme en nyt battle pass. Det er der nogen, der har sagt bla bla bla. Det tror jeg ikke. Men ja, hvad er det? Hvad? Nu får jeg snart et skin øjeblik. USA er hiding spot in drift. Skal jeg ikke bare gå ind i de der kasser der? Så spiller vi Battle Royale. Og så vinder vi! Ja? Vi vinder sgu! Okay. Ja, okay. Er det normalt? Dude. I hvert fald ikke den. Det er mig, der sidder og trykker på nogle knapper for lige hurtigt at se. Amen, jo. Okay, prøv at se det her. Jeg ved godt, der burde stå 4, der er sket et eller andet glitch. For jeg har 100 penge på, at jeg har vundet 4 crowns. Men ja, det synes jeg er lidt irriterende. Hvor lander vi? Boxes. Det her, vi skal så. Der plejer de der bokser at være. Ja, så det. Sådan. En af mine venner sagde, hvornår lægger du en ny video ud? Ja. Jeg vil ønske, man kunne glide hen til den der ø der. Kan man egentlig ikke også? Vent lige lidt. Det kan man jo. Det er bare helt løst. Der. Der er mange steder, der leger ud til. Skal vi lige få en teammate her, så der er nok også større chance. Okay. Der er en teammate der, tak. Ja.
Åh nej, der er blevet ændret et eller andet med mine settings. Øjeblik. Okay, det er skidt det her. Settings. Vi skynder os lige hurtigt billede. Hej. Okay, jeg prøver bare lige hurtigt at trykke på alt. I hvert fald ikke der. Nå, det. Så skulle vi have taget syv og bed, hva'? Kan den ikke lidt droppe mig et våben og sådan noget? Altså, jeg kan høre chests. Hvor de er, det ved jeg ikke. Der er en eller anden ting. Der er en chest et eller andet mærkeligt. Der. Altså. Ja. Nej. Nå. Er der en chest under mig? Nej, der var noget meget bedre. En shotgun. Ja. Nej. Stop nu med det der. Men jeg gad bare godt have sådan en legendary but hey. Hvorfor kan jeg ikke komme der nu? Okay. Hvad? Endelig. Så giv mig en af de legendary box. Okay, jeg finder aldrig en af de der legendary box. Godt så. Er det her gennem her? Dyt. Han løber uden mig. Min teammate. Hvor kan han det? Ja. Så er spørgsmålet, hvad han laver derude.
du derude, din knold? Fint, giv mig den. Ja. Ja, så det. Nej, jeg vil gøre der noget. Come on, jeg vil bare gerne prøve at se. Er det F? Det er F. Så. Nu har vi en kylling. Tak. Den her var måske en god idé at gå. Den nød ikke noget. Healing. Hvad med at give mig alle de ting der? Ikke? Der ligger noget loot herovre. Så kan vi da også lige klare den der boss der. Men jeg gad da også godt lige snart, jeg fik en anden shotgun, min yndlingsshotgun. Og der måske lige kom en player, som jeg lige kunne nakke. Hvis ikke. Og jeg er lidt glad. Det er ikke min dejlige ven. Jeg har faktisk en aventurpil. Der er måske heller ikke pil. Nej. En ting mere, jeg har fortrudt. Seriøst. En gang mere, du dropper noget. Og jeg fortryder, at du blev min teammate. En gang mere. Godt. Nej! Kan jeg skyde den? Jo. Hvor bare. Okay, så skal vi skynde os, hvis vi vil klare bossen. Jeg har en wear shot. Kun. Se, det der, det er min yndlings shotgun. Hvor er han? Han er lige herinde. Okay, godt. Okay, han giver mig min yndlings shotgun. Perfekt. Så skal vi bare skynde os ned. Kan være. Det. Jeg ved ikke, hvad jeg synger om, men ja, jeg ved det bare. Woo! Hej. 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 En med det bedste scope. Nej, det kan jeg bare ændre på den her. Whoop! Tiduki.
der. Så kommer vi videre. Er der flere boss, vi kan klare? Nej, alle er døde. Bortset fra Peter Griffin, er faktisk ikke død endnu. Hvad? Hvad sker der her? Hallo? Hallo? Lige da jeg kiggede mig bagud, så var der bare en sol. Wow. Ja. Yeah. Skal vi ikke også bare lande her næste omgang, hvis videoen ikke har taget alt for lang tid? Der er et skud. Vi kan tage den der, hvis jeg lige skal så. Teammate. Hop! Tak. Det så ikke. Skal vi ikke bare komme herhenad? Sådan hurtigt. Han er low. Han må være mega low. Jeg skulle ikke have gjort det. Nå, jeg tror bare lige... Jeg så faktisk ikke lige, hvad for en plads jeg kom på. Er det bare mig, eller det er mega dumt? Altså... Nå. Ja. Vi ses. Håber jeg har en god dag. Og altså mig. Vi ses. Hej hej.